Vi havde ikke den største succesfulde start på det her. Men lad os nu se fremad. Altså, vi var måske lidt naive og troede, vi må sige, det koster jo nogle penge at sætte hegn op. Og vi tænkte, må ikke det går an at lade havet være hegningen på den ene side, og så må folk gå gennem klaplågen, når de skal gå gennem folden langs kysten. Det havde vi ikke succes med. Om det var det, der var årsagen til de beklagelige hærværk, det vil jeg slet ikke snakke om nu. Nu lægger vi det bag os. Nu har vi lavet en ny foldindhegning. Lavet et hegn således, at man kan gå ture uden at skal gennem klaplåger hele vejen rundt om folden. Der følger den centrale sti, som I alle sammen kender. Men I skal ikke være bange for at gå ind til dyrene, og det vil mine gode kolleger fortælle lidt om. Vi er rigtig glade for at må låne jeres meget, meget flotte baghave og kunne få vores dyr til at afgræsse arealet hernede. Vi ønsker altid, at både beboere, kommune, TAMO kan få de her ting til at foregå i fuld fordragelighed. Vi er altid åbne for en kommunikation, og det er bare at komme ud eller ringe til os, så tager vi den. Jørgen, som står her, vil fortælle lidt om, hvad det er for nogle dyr, vi sætter ud. Ja, det virker. Det er her for et kvæg, og det er kvier, og jeg har sagt, at det er kendt. Moren har snydt sig til et eller andet, som jeg ikke lige opdagede, hvad var. Men Hereford, det er en meget robust race, det er en meget rolig race, og de er meget nøjsomme. Moren til kalden, den hedder altså Karen, og kalden, den hedder Naja. Og de andre har også navn, det kan jeg altså ikke lige huske, hvad de er. Men nu kommer der først 7 uger med kald, og hvis det går godt, så tror Jens og mig, vi vil lukke et par stykker eller nogle flere herude i næste uge. Men det skal sgu godt, nu er det ikke uge efter det. Jeg har sat nogle skilte op, og der står vores telefonnummer på. Så endelig ring, hvis der er et eller andet. Først til Jens og ellers til mig, og I kan gerne ringe og spørge os. Og så håber vi, at alle bliver glade og alt det her. Men I skal ikke være bange for at gå ind til dyrene. Det her, det er altså et projekt, som både handler om naturpleje og handler om at drive landbrug professionelt sammen med TAMO.